Hej og velkommen tilbage til Generalens Dagbog. Vi kører fortsat stilen, og den her episode her, den kommer til at handle om festen i aften. Den kommer til at handle om outfit, kostymer og sådan noget der. Så kommer den til at handle lidt om selvfølgelig shoutout til sidste programmer, som altid. Og så vil jeg også lige nævne en hate, som jeg mener, at Ørestad bør dele med mig i et vist omfang. Tro mig, det bliver fucking awesome. Nej, og så selvfølgelig til aftens fest. Den bliver overdrevet, det er jeg fuldkommen sikker på. Så vil jeg godt lige snakke lidt om kostymer og den slags. Altså jeg kommer selv, der er mange, de kender mig som generalen. Så det ligger sådan lidt i kortene, at jeg kommer som general. Fortæl mig ikke en general. Jeg tænker lidt, det skal være sådan noget DDR, sovjetisk noget der. Fordi der har jeg nogle virkelig fede, autentiske ting, som jeg engang købte af en sigøjner i Østberlin. Så det bliver sådan noget lignende, der jeg kommer i. Så jeg håber selvfølgelig at se en helt vild masse flotte kostymer i aften og uniformer. Altså personligt så håber jeg på, at der kommer noget medic og noget politi, og det ligger sådan lidt i korten, ikke? Men altså så man lige puffer sig lidt op, for lige at hæve sig lidt over standarden, ikke? Der er sikkert nogen, der vil vide, hvad jeg går efter sådan. Men som altid, så hygger jeg, og jeg kører chill-stilen. Og hvis der så kommer noget, så er jeg heldig. Og hvis der ikke gør, så finder jeg noget senere. Jeg har kontakter derude, som... Jeg laver damer, G. Så har jeg meget frustrerende nyheder. Så jeg er helt seriøs. Et gymnasie her i København og omegn, som man ikke på nogen måder bør opsøge eller bare like, er Rysselsten. Nu skal I høre hvorfor. Rysselsten er en flok oppustede snopper, der ikke forstår at feste, ikke forstår at chille, ikke forstår at swagge, og ikke forstår bare at leve livet. Her tænker jeg bestemt på en vis førstegerer, der virkelig har sat med pisse på. Hun hedder Karin, Korsager Nikkel, sådan noget lignende der. Hun har fandme kommet og spammet mig på Facebook, og bare fuldkommen ødelagt min fredag aften sidste fredag. Det var, hvad laver du, kælling? Hun blev ved. Altså, helt seriøst. Og så bagefter, da jeg så sagde til hende, nu stopper du, så fik hun nogle af sine veninder på Rysselsten til også at komme. Jeg havde ikke gjort dem noget som helst, udover at lige kommentere på et enkelt billede. So what? Det er et billede på Facebook. Men anyway, Rysselsten, det er en flok snobbede typer, der går efter dig, hvis du siger det forkerte. Det er mig i dag, det kan blive dig i morgen. Og så lige til sidst, folkens, så vil vi sige et ordentligt stort, fedt shout-out til Lisa Bjerg Nielsen fra anden ende. Fordi du er fucking lækker, og jeg glæder mig virkelig meget til at feste senere med dig i dag. By the way, we do punch bitches.